Om kun 4 dage skal vi sætte vores kryds. I aften får I mulighed for at få svar på jeres sidste spørgsmål. Vi har nemlig kastet dagsordenen ud til jer. Alle spørgsmål er kommet ind via Facebook og sms. Min opgave bliver så at sørge for, at der bliver nogle klare svar fra politikerne. Velkommen til valgdebat i KNR. Og så byder vi også hjertelig velkommen til alle dem, der er blevet her til aftens debat på GU i Nuuk. Og velkommen til alle jer politikere. Det går jo ikke uden jer, men nok med høflighederne. Vi går i gang lige med det samme. Første spørgsmål kommer fra Pavia J.N. Petersen, der gerne vil høre, om der skal være 4 vækstbyer i fremtiden, og hvad man ønsker at gøre med de øvrige lokaliteter. Hvordan skal de udvikles? Og vi starter ved Adasut. Jakob Abelsen. Jeg håber, ja, okay, den er klar her. Vi fra Adasut, vi lægger meget vægt på, at vi laver en ny vurdering af både bygder og byer, og ser på, hvad er det for nogle områder, steder, der er potentiale for at udvikle. Vi har i for mange år tilsidesat steder, hvor der virkelig er potentiale for at udvikle områder for turisme, også udvikle områder inden for fiskeri. Og det vil vi fra Adasut lave en grundig vurdering over, fordi det går skidt for en bygd, er det ikke ensbetydende med, at der ikke er noget potentiale. Så hvis vi siger, at der er en vis pulje penge at investere, så vil I helst investere den bredt, i stedet for at fokusere på nogle særlige vækstcentre? Ja, vi har selvfølgelig vores vækstområder, som vi selvfølgelig holder fast i, men vi vil gerne arbejde videre på at også udvikle steder, hvor der er potentiale i allerhøjeste grad. Godt, tak. Og demokraterne? Ja, altså du vil gerne have nogle klare svar, så det er ja, nej, måske. Jeg er ikke helt enig i den måde, spørgsmålet bliver stillet på, fordi at det forudsætter, at vi har en regeringsform, som ligesom styrer, hvordan landet skal køre. Altså i gamle dage, så blev landet jo styret som en stor fiskefabrik. Og vi har stadig det der tankesæt i os, at vi sidder ligesom i regeringen og styrer, hvad der skal ske i detaljer ude i byerne. Det mener vi er fuldstændig forkert. Vi mener, at vi skal skabe nogle rammer, sådan at væksten foregår der, hvor væksten kan foregå. Så jeg kan egentlig ikke svare på spørgsmålet. Men der er jo stadig nogle store anlægsudgifter. Man sidder med nogle anlægsmuligheder. Skal man fokusere dem særligt et sted, eller skal man sørge for at sprede det mere bredt ud? Jamen lad os sige det på den måde, de skal absolut fokuseres, ligesom vi skal med boligbyggeriet, hvor der har været sådan en tendens til at bygge der, hvor der er behov for arbejdspladser. Vi mener, at der skal bygges der, hvor der er behov for boliger. Og det følger fuldt i tråd med det jo. Vi går videre til IA. Jamen, vi synes ikke, det giver så meget mening at tale om 4 vækstbyer. Vi synes, det giver rigtig god mening at tale om vækst regionalt, og det skal der være i hele landet, nord, syd, øst, vest. Der, hvor der vil være grundlag for turisme, fiskeri og råstofudvinding, der vil ske en vækst, og det skal vi støtte. Og investeringerne fra det offentlige skal understøtte den proces, og det vil sige, at vi skal investere i grønne tiltag, som kan skabe en masse vækst lokalt. Vi skal investere i boliger, og så skal vi investere i folkeskolen. Godt, og vi går videre til Siumut. For Siumut er det vigtigt, at landet udvikles på lige vilkår. Det giver øget velfærd hele landet. Det giver større købekraft hele landet. Derfor er det vigtigt for Siumut, at landet udvikles på lige vilkår. Vi kan tage Nuuk som et eksempel. Mellem 2009-13, hvor det blev byggemodning blev koncentreret i Nuuk, med det resultat, at udviklingen ude i kysten gik i stå, hvilket betød dårligere velfærd ude på kysten, og det er vi imod. Derfor fortsætter vi den retning, vi har sat os for de næste 4 år. Og urbanisering, det giver også, øgede sociale problemer. Godt, det har vi set i Nuuk, og det skal vi ikke have. Men vi kan sige, at I står faktisk modsat til demokraterne. Demokraterne, de siger vækst, I ser solidaritet på en eller anden måde, ikke her? Jamen, de sidste 1,5 år, der har det vist sig, at man mærker det tiltag, Siumut og koalitionen har taget.
Godt, den går vi lige videre med. Først så tager vi til Martin Alarak. Tak skal du have. Ja, altså de 4 vækstcentre er jo baseret på, hvordan kreditinstitutterne i Danmark kigger på Grønland, og det er ikke det, vi skal basere vores vækst på. Det, vi skal basere vores vækst på, er jo normalt i økonomiske henseender, finansøkonomiske henseender, der hvor der er industri. Og hvis vi kigger på Nuuk eksempelvis, så er det ikke den helt store industri, som eksempelvis op i Ilulissat. Så vi skal væk fra den der, hvordan danske kreditinstitutter kigger på Grønland på, og så gør det anderledes ud fra industri. Og derfra... Du vil gerne beholde ideen om vækstcentre, du er bare uenig i dem, der har regnet ud, at det skulle være de her vækstcentre. Hvis du kigger på vestlige lande, så det du kigger på i vækstområdet, det er der, hvor der er industri. Det er jo ganske naturligt. Der, hvor der er økonomi, der kommer der folk til, og økonomien gror på den der måde. Det er den måde, vi skal kigge på. Selvfølgelig skal vi også være solidariske med hensyn til andre områder, men det er normalt den måde, vi skal kigge på. Jakob Abelsen, er det slut? Jeg vil lige tilføje lidt i forhold til det, jeg sagde lige før. Det er også den store tilflytning, der er til Nuuk. Det er netop begrundet i den store arbejdsløshed, vi har skabt rundt omkring kysten. Og lad mig lige tage for eksempel Østgrønland som eksempel. For var det i 2012, der fik man fjernet servicekontrakten for beflyvning med Air Iceland til Konstapelpynt og til Kulusuk. Og det medførte et kæmpe fald i turismen i området. Derfor... Men urbanisering sker jo over hele verden, fra land til by, så det er jo ikke, kan vi ikke blive enige om, at det er sådan en generel tendens, som ikke kun har med... helt enige, og vi kan ikke bremse, og vi skal heller ikke bremse vores unge til at blive fastboende der, hvor de er, overhovedet ikke. Men vi skal heller ikke fremskynde det, fordi hvis de ikke har noget arbejde, så er det vi er med til at fremskynde urbaniseringen. Så på den måde, så der, hvor der er potentiale, dem skal vi udvikle. Det er og det samme med, som jeg sagde lige før, i Østgrønland. Vi skal tilbage med en langt bedre infrastruktur, der gør, at vi binder Grønland. Vi går lige videre derfra og tager Jesper Labansen, IA. Yes. Der fik vi jo lige en fin hentydning der fra Siumut om, at hvordan vi ledede regeringen der 9-13. Og der er det jo meget sjovt, fordi når man går ind og kigger på det, så er det jo sådan, at vi overtog nogle anlægsprojekter, som Siumut har sat i søen, og dem bliver vi jo tit udskældt for. Men det er jo bare ikke sådan, tingene hænger sammen. Jeg var faktisk begyndt at tro på den her med, at Siumut var begyndt at kigge fremad, og at der var ved at skulle ske nogle nye ting i Siumut her, efter der er sket nogle ændringer i regeringsledelsen i Siumut, så at sige. Men vi kan jo se her i dag, at man har gemt de her informationer til siden omkring, hvordan det står til med landskassen, og så kommer det lige ud her, når aviserne er overskredet med fristerne for at komme ud inden valget. Det synes jeg godt nok er ufint. Og sagen er jo den, at det bringer sådan set den økonomiske krise endnu længere ned, fordi det gør jo, at vi ikke kan handle med rettidig omhu. Brønner. Godt, og den sender vi lige videre til Julia Rademacher Andersen. Tak. Jamen, vi vil gerne diskutere vækst, og i stedet for at gå ind i en krig om, hvem der gjorde hvad, hvornår, så synes jeg, at vi skal kigge fremad, Jesper. Vi skal kigge på, om vi vil vækst, eller om vi vil solidaritet. Du sætter det op imod hinanden. For mig er det ene en forudsætning for det andet. For at vi får råd til velfærd om 5, 10 og 15 år i hele Grønland, så er det en forudsætning, at vi får nogle lokomotiver, som kan drive værket. Så vi skal ind og have nogle motorer, som får noget benzin, som kan sætte fart på det hele, og som kan holde tempoet, også selvom det nogle steder måske går en lille smule langsommere. Men nu bliver jeg lidt i tvivl, fordi først så hører jeg, at det vigtigste, det er solidariteten, for vi får det helt bredt ud, og nu hører jeg, det er vigtigt med nogle lokomotiver, der skal gå forrest. Hvad for en er det? Det er begge dele. Vi skal investere både i uddannelse, men vi skal også investere i infrastruktur. Hvis vi investerer i vækst og i infrastruktur nogle steder, forskellige steder i landet, så får vi forskellige regioner, der vil vækste. Så vi skal det hele? På den måde, så får vi også råd til mere, fordi så får vi gang i turismen. Men det kræver også, at vi tør at gå ud i et råstof-eventyr. At vi tør at træffe nogle beslutninger om at sætte gang i råstofområdet her og nu. Og det kræver så også, at vi bliver bedre til at behandle vores fiskeprodukter. Den lader vi lige være der. Alle de tre ting til fælles. Ja.
Aviaja Sinkbæk, Demokraterne. Du får sidste Jeg vil bare sige, til den her. at os politikere, vi skal skabe rammerne. Vi skal ikke bestemme præcis, hvor det skal være, hvor tingene skal ligge. Det skal virksomhederne gøre, der sætter de her, der opretter de her virksomheder. Vi skal sænke selskabsskatten. Men det er den måde, vi kan skabe vækst på. Vi har snakket med turismeindustrien. De siger, at vi behøver ikke investere i infrastrukturen for at få den op at køre. Det er muligt allerede i dag, så væksten kan godt starte i dag. Råstof, det tror jeg er et lidt længere projekt, så længere ud i fremtiden. Godt, vi tager en hurtig runde her. Det er Nadia Olsen, der har et spørgsmål om skat. Hun vil gerne høre, hvilke partier, der gerne vil indføre progressiv beskatning, når de kommer ind i Inatsisartut. Og her skal det jo lige nævnes, at progressiv beskatning går ud på, at jo mere du tjener, jo mere kommer du også til at betale i skat. Og Nathanielsen, det er meget passende, at den lige starter over ved jer. Ja. Progressiv beskatning giver rigtig god mening, hvis man har et samfund, hvor der for eksempel er meget velstand. Det har vi ikke her i Grønland lige nu, det må vi erkende. Og derfor mener vi ikke, at der skal progressiv beskatning ind lige nu. Vi vil hellere opnå den lighed på en anden måde og arbejde med at få øget ligheden her i samfundet og mindske uligheden. For det er lige nu noget, der bremser vækst utrolig meget, at folk ikke har lige muligheder rundt omkring i landet. Så vi skal arbejde med at øge ligheden, vi skal arbejde med at sætte gang i hjulene, og de ting skal spille sammen. Godt. Vi tager lige en omgang. Er der sut progressiv beskatning, ja eller nej? Nej, definitivt nej. Vi skræmmer vores veluddannede væk. Glimrende. Det har vi ikke brug for. Super. Demokraterne? Jamen, vi har progressiv beskatning. Når man tager hele skatte- og så velfærdskomplekset sammen, så har vi rent faktisk progressiv beskatning. Og sådan som det er skruet sammen i dag, så er der rigtig mange folk, hvor det ikke kan betale sig at arbejde. Og det er lige præcis der, rigtig mange af vores problemer starter. Det skal kunne betale sig at arbejde. Den skal jeg regne lidt længere på, hvis jeg skal få den til at gå op. Men, det er også et kompliceret regnestykke, det kræver en ordentlig omvæltning i hele skatte- og velfærdssystemet, så det er ikke noget, man kan svare nemt på. Vi går videre til Siumut. Ja, man skal ikke være i tvivl om, at Siumut er imod progressiv beskatning. Og så vil jeg lige tilføje, at vi også er imod afskaffelsen af 2020-60-ordning. Vi er også imod afskaffelsen af rentefradrag for køb af ejeboliger. Vi er med Siumut, så sikrer vi velfærd. Godt, tak. Og vi går videre til Naleraq og Per Rosen Petersen. Ja, progressiv beskatning er vel baseret på, at man skal hente penge fra noget, som fungerer godt til noget andre formål. Men altså, her taler om, jeg har hørt, at samtlige partier taler utrolig meget for, at vi skal reformere. Vi skal have nogle reformer, som ændrer på, hvordan vi styrer økonomien, og vi kan derfor heller ikke på forhånd begynder at tale om progressiv beskatning, når vi måske senere hen, når vi har reformeret og effektiviseret vores økonomiske styring, finde ud af, at det får vi slet ikke brug for alligevel. Så det er en lidt omvendt måde at håndtere det her på. Altså lad os tale om det, lad os reformere og se, hvad reformerne munder ud i. Så kan vi altid tale om der eventuelt skal være en eller anden form for ny skattetænkning eller et eller andet. Altså, vi vil ikke tale på forlods, om der skal være skatte. Men vi kan i hvert fald godt slå fast, at Nadia Olsen, hun bliver enten glad eller skuffet, for progressiv beskatning ser det ikke ud til, at der bliver noget af. Vi kan lige tage hurtige kommentarer fra Jesper Lavansen hernede. Yes. Jeg vil bare gerne invitere Michael Rosing hjem til mig og kigge på min selvangivelse, fordi jeg er en af de heldige, der har kunnet tage mig råd til at få gæld i en båd og et hus. Og jeg betaler jo sådan set ikke en særlig høj skat i forhold til så mange andre af dem, der ikke har så mange indkomster. Og dermed ikke sagt, at vi skal ud og løbe efter alle dem, der har høje uddannelser og som har gode jobs. Men det synes jeg bare også lige, vi skal huske at tænke på i den her sammenhæng. Godt. Vi skal ikke videre ind i en teknisk diskussion om det her, så godt. Tak for det. Men vi bliver lidt på skatten og går lidt videre alligevel over i råstofverdenen. Det er Karl Terkelsen, der siger, at royalties det er blevet lidt en hæmsko for udenlandske investorer. Og han vil derfor gerne høre, hvad partierne mener om royalties. Så Atassut er jo et godt sted at starte. Der er jeg lidt usikker på, hvad I rent faktisk mener. Royalty, ja eller nej? Ja, vi fastholder kravet om royalty. Det kan være vanskeligt inden for alle råstofområder at skulle indføre royalty. Det vil vi erkende med det samme. Men i debatten med demokraterne, der var Knud Christiansen, jeres formand, der sagde han gerne ville ind og overveje at se på en diskussion om, hvor det er også derfor, i nogle områder er det vanskeligt at skulle indføre royalty.
i nogle områder for mineraludvinding. Og det er jo særligt der, det er interessant, kan man sige. Det er jo mineraludvindingen, at det er særligt interessant for. Inden for alle hvad det er for en område. For eksempel er det vil være meget svært at styre royalty, hvis vi havde igangsat jernminen, fordi det er råmalm, vi eksporterer ud, og vi har meget svært ved at styre, hvad det er, det egentlig skal beregnes som royalty. Så inden for nogle områder, det vil være meget vanskeligt at realisere. Men vi er nødt til at holde fast i de områder, hvor vi godt kan. Hvor er det så? Det kan for eksempel være inden for Guandersuit, når vi kommer så langt inden for de sjældne mineraler, eksempelvis. Der kan vi godt fastholde det. Men vi er nødt til at være fleksible og være åbne for samarbejde, men vi skal ikke sælge os for billigt, fordi at vi er i knibe. Vi er nødt til at arbejde videre. Men er det ikke vanskeligt at lave en royalty, som kun gælder nogle områder og ikke andre områder? Begynder vi ikke at være ude på en glidebane her? Overhovedet ikke. Der er nogle områder for mineraludvikling, hvor det ikke er muligt at indføre royalties. Det må vi erkende. Men hvad er det, jeg vil sige? Men vil selskaberne sige ja til, at nogen slipper, andre slipper ikke? Virker det som en retfærdig måde? Det gør, det kommer an på, hvad for en mineral, der udvindes. Ikke? Så på den måde, så er det spørgsmålet, hvad det er for en område, vi går ind i. Godt, så lidt tøvende, fleksibelt. Nej, vi er overhovedet ikke tøvende, men vi er nødt til at se på, hvad er det for en løsning, der vil være det bedste for Grønland. Ikke også? Godt. Og vi kan videre, demokraterne. Royalties, ja eller nej? Det er jo et meget simpelt spørgsmål, men det er et svar, der måske ikke er helt så simpelt. Jeg vil hellere sige, at vi skal have noget stabilitet. Det er et teoretisk spørgsmål lige nu. Vi har ikke gang i særlig meget råstofindustri. Så lad os sætte os sammen og finde ud af det, vil jeg hellere sige, efter valget. Fordi lige nu er det meget, meget teoretisk at sige. Og der er andre spørgsmål, der også måske er op at vende. Så... Men vi skal have stabilitet for Grønland. Men jeres formand, han var da ellers rimelig negativt indstillet over for royalties den anden dag. Det er vi også. Det er ikke det. Men altså, man kan sige, at valget afgør jo også nogle ting her. Men vi er ude på en slingerkurs, som vi ser det lige nu. Det har vi ikke lyst til. Vi skal fortsætte den kurs, vi har haft. En stabilitet. Vi er ikke for royalties, men nu er de indført. Lad os komme videre. Godt. IA? Ja, altså royalties var jo allerede en mulighed i råstofloven, som det var. Og det var den jo fra starten, fordi det kan give rigtig god mening, når først vi er oppe og kører som et mineland. Lad os lige huske på, at 10% royalty af 0 miner er stadigvæk 0 kroner. Så vi skal også have gang i nogle miner. En royalty kan være rigtig fornuftig, også inden for bestemte mineraler, hvor man kunne vælge at sige, der har man dem, og så har man dem måske ikke på andre områder. Det kunne man godt. De penge vil jo så fald ryge i råstoffonden. Så hvis det er noget, der skal skæbe i landskassen, så er det altså A-indtægter, altså A-skatter, og det handler kun om én ting, det er at få gang i nogle råstofprojekter. Og det er der, vi kan mærke det som samfund direkte. Så kan vi få den skåret helt ind. Royalties, er den allerede en mulighed, og den var allerede en mulighed, og den kan man bruge, når det giver mening. Godt. Siumut, I har jo i høj grad været bannerfører for royaltiens udbredelse. Hvor står I på den i dag? Altså i forhold til royalty, så kommer det an på, hvilke mineraler vi taler om, og hvilke selskaber vi taler med. Hvem skal ikke ifølge Siumut rammes af royaltyen? Vi vil gerne sige, at jeg ved ikke, hvorfor IA siger, at man skal være etableret mineland for at kræve royalty. Jeg ved ikke, hvilket argument man kan bruge til det. Men det er jo fordi, det er en hemsko, og man siger best practice, at når tingene de begynder, altså det er jo generelt ikke kun IA, der siger det er jo industrien. Men hvorfor mener I, hvor skal der ikke gives royalty? Hvilken mineral kan man slippe for at betale royalty på, ifølge jer? Nu skal vi ikke være specifikke, hvilke mineraler vi taler om, men det er vigtigt for Siumut, at du sagde, der var forskel. Ja, der er forskel. Det er der. Fra mineral til mineral, fra selskab til selskab, fra aftale, forhandlinger til en anden forhandling. Vi skal være fleksible. Så I er klar til at sløjfe? Nogle royalties skal sløjfe og forskel på selskaber. Jeg bliver lidt forvirret nu. Altså, vi skal være fleksible. Vi skal ikke sælge ud bare for at få indtægter. Det er meget vigtigt for Siumut. Godt. Det er meget klart. Så råstofferne er ikke det vigtigste. Det vigtigste er, at man sælger ikke ud. Altså, selvfølgelig er råstofferne vigtige, men vi skal ikke sælge ud bare for at få indtægter. Vi skal være fleksible i forhold til forhandling, og vi skal
være påpasselige med, at vi ikke sælger ud. Og det er Siumuts holdning? Ja. Ja. Godt, vi går videre til Bharti Nalaraq. Per Olsen Petersen. Ja, du sagde selv, at det er en eller anden form for skatteform, altså det er en afgiftsform. Du kræver noget for, at et virksomhed går hen og tager noget af vores ressourcer. Det er vel ganske simpelt. Det er ligesom, når du har bil og skal betale vægtafgift eller et eller andet, så betaler du også noget for men de skal betale en masse ting op først, som gør, at det bliver dyrere gæld, og derfor får man måske slet ikke tingene i gang, som der ikke altså sker nu. Jeg synes, det er utrolig væsentligt, at vi får penge for de ressourcer, vi har. Du sagde selv med hensyn til Siumut, at det har været stor fortaler for royalty-ordningen. Altså, når vi kigger på den politik, de har ført de sidste 1,5 års tid, så er det noget, der tyder på, at det går fuldstændig den modsatte retning. Når vi tænker på Two North Gems i Qardaswatjat, så er den royalty faktisk en eller anden form for kompensation for reduktion af selskabsskatten. Så du får jo egentlig ikke rigtig noget royalty ud af det. Og når du kigger på, hvordan olieindustrien, hvordan de reducerede på Nunaoils andel, 12,5% andel til 6,25%, det er også en modsatrettet interesse. Men det har vel ikke noget med royalty at gøre? Det har noget med royalty at gøre. Fordi det har noget, altså det har at gøre med, det er, hvad landet får ved at en virksomhed, uanset om det er en olieindustri eller om det er en mineralindustri, kommer hen og tager noget fra vores ressourcer. Men du mener simpelthen royalties, det jeg hører, det er altså, du mener royalties er en dårlig idé, fordi det ikke har virket, og der ikke er kommet i gang i nogle ting. Er det sådan, det skal forstås? Altså, det skal gøres sådan, så de batter ikke bare sådan nogle skjulte, reduktioner af selskabsskatten, og man så bagefter putter royalty oveni. Sådan nogle ting duer jo ikke, og det er jo som kejserens nye klæder. Godt. Nej, Nathanielsen, IA. Ja, det var lige en kommentar til Kenneth Christensen fra Siumut. Rasmussen fra Siumut, der spurgte, hvorfor IA var så optaget af at sige, at man ikke skulle have royalties i starten. Det er bare fordi at oplyse om, at det typisk er sådan overalt i verden, at når man bygger en industri op, så har man lidt mere lempelige vilkår. Når den først er etableret, så kan man køre løs med nogle lidt strengere regimer og få nogle flere penge ind. Og når vi begynder at løbe tør for råstoffer, så er man igen lidt lempelig for at lokke dem til at få det sidste ud. Det er ikke nogen særlig specielt for Grønlands ting, det gør man overalt i verden. Og vi skal lige have Jens Erik Kirkegaard på banen her, fordi du har jo siddet som naalakkersuisoq for området. Ja, tak. Royalties er selvfølgelig et emne, som var meget oppe i valgkampen sidste år, men det skal siges, at stabile rammevilkår, det er ekstremt vigtigt, som demokraterne også var inde på. Det er en beslutning, der er taget, og det er noget, der er indført nu. Og det er indført på et meget konkurrencedygtigt vilkår. Dengang vi skulle indføre royalty, så lavede vi en benchmark-analyse på internet. Delte meninger om. Nuna Minerals er jo helt overbevist om, at det kostede mange 100 millioner, at man har gjort det her, fordi det simpelthen skræmmer selskaber væk, og man så til gengæld har taget det må jeg fuldstændig afvise. Det er udokumenteret påstande. Vi må sige, at Grønland fik december 2013 efter Siumut valg sidste år. Men der er jo ingen selskaber en pris på best country to do mining. Blandt andet for Isua Gasiaminen, som jo i dag er blevet endelig det har intet med royalties at gøre. Den sag har intet med royalties at gøre. Verdensmarkedsprisen på jern er halveret alene i år. Det, I skriver i jeres egen pressemeddelelse, er jo, at det for at I giver den tilladelse, og for at I afskaffer nul-tolerancen, I får den pris. Så det er jo heller ikke noget med nul-tolerancen, eller hvad er det med royalties at gøre, hvis vi endelig skal derud. Jernmineprojektet har en meget lempelig royalty-vilkår, som nogle i samfundsdebattørerne også var sure over, at det var for billigt. Men igen, det er på nogle realistiske vilkår og nogle konkurrencedygtige vilkår. Men ikke mere realistiske, end der ikke er gang i noget. Er det vigtigste ikke, at der kommer gang i noget snart? Naturligvis er det vigtigt, og der skal også nok komme gang i noget. Og jeg tror ikke, at royalties eller ikke royalties har gjort nogen stor betydning. Vi går over til Jakob Abelsen. Er der slut? Jeg vil gerne lige tilføje, at det er enormt vigtigt, hvis vi skal starte som mineland, at vi kører en mere og mere fleksibel løsning. Vi har alt på det her proces. Nu har vi talt om miner i snart 30 år. Vi har ikke rigtig fået ført noget i live, og vi ved ikke engang, om det bliver
for eksempel kunne undersøge, om det overhovedet bliver til noget. Så jeg synes, det er enormt vigtigt, at vi også udviser den nødvendige fleksibilitet, og vi udvikler vores øvrige områder, fiskeri og turisme, så vi ikke starter mineområder i sin tid bare er nød, fordi vi ikke har andre muligheder. Vi er nødt til at satse på flere heste, og det er det, vi arbejder på fra Atasut. Vi skal starte med fra i morgen af. Og vi tager lige en sidste kommentar fra Demokraterne. Yes, tak. Nu siger jeg, at der ikke har været gang i nogle miner. Der har været kryolitmine, og så har der været guldmine. Det kan godt lade sig gøre. Det er små, men det kan lade sig gøre. Royalties, det snakkede vi også, Demokraterne også om fra starten af. Det her, det kommer til at skyde os selv i foden, og det har UDP jo også bevist. Mange af de ting, der burde have været startet, det er ikke startet, fordi at selskaberne, de er skræmt væk. Fra starten af, der bør man også tænke og overveje over, hvad er det for nogle regler, og hvad er det for nogle vilkår, vi skaber her i landet, for at vi kan skabe konkurrence til resten af landet. Og til at starte med, lige meget hvor du er i et land, lige meget hvor det er, så skal du kunne have nogle fordele for landet, og så for selskaberne, før det hele det kan startes op. Og den stopper vi der. Tak for det. Der er delte meninger om royalty stadig. Vi går over en helt anden boldgade nu. Nu sætter vi lidt fokus på de unge mennesker. Minik Nielsen, han spørger, Grønland ønsker at uddanne unge, men mange unge er skræmt af universitetets niveau. Var der måske ikke en plan at reklamere for, hvilke erhvervsuddannelser de unge kan tage, at der er andre veje end universitetet? Er der for meget fokus på universitetet og for lidt på erhvervsuddannelserne? Hvem har noget at sige til det? Per Rosing fra Tinalarak. Tak for spørgsmålet. Det er rigtigt, at vi skal have uddannet de unge. Det er nemlig vores fremtid. Hele Grønlands fremtid ligger i børnene, ligger i ungdommen. Og derfor skal vi satse på en bedre uddannelse, og ikke mindst få gennemgået de forskellige former for uddannelser, vi har i Grønland. Lige fra folkeskolen, på GU, erhvervsuddannelser og universitetet. Vi skal have gennemgået loven, vi skal have gennemgået kravene, og vi skal komme med reformer. Men i forhold til, hvorvidt der skal mere fokus på erhvervsuddannelser i stedet for universitetet, er der så, har I nogen holdning til det? Det er spørgsmålet om det er rigtigt, at der er mere fokus på universitetsuddannelser end på erhvervsuddannelserne. Selvfølgelig skal der være lige så meget fokus på erhvervsuddannelserne, det er klart, fordi der skal vi også satse på at uddanne nogen, der kan gøre et godt stykke arbejde. Så du er rimelig tilfreds med den fordeling, der er af fokus på uddannelse og erhverv? Det er sådan rimeligt. Fokus skal være fordelt over det hele, ja. Godt, tak for det. Karen Motzfeldt, Siumut. Ja, dag. I Siumut synes vi jo, og har arbejdet for i alle årene, at uddannelsesniveauet hele tiden skal højnes, og vi har satset meget, og alle er enige om det. Det er korrekt, at det ikke kun er universitetsuddannelserne, man skal fokusere på. Det er lige så vigtigt, og muligt endnu mere vigtigt, at vi også fokuserer på brancheuddannelserne. Og faktisk vil vi i Siumut fokusere som en prioritet, at vi prioriterer vores brancheuddannelse, fordi det er spredt også op og ned af kysten. Der er muligheder for mange former for arbejde bagefter, sådan, så det ikke kun er inden for det offentlige, hvor det så smukt hedder, vi kan ikke leve af kun at klippe hinanden. Så det er så mere fokus på erhvervene? Så helt klart mere fokus på brancheuddannelserne. Godt. Og Aya Kemnes Larsen? Ja, tak. Det er helt centralt for udviklingen af det grønlandske samfund. Vi får langt flere unge i uddannelse, og det er både på universiteterne og det er erhvervsuddannelserne. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at vi fik lidt større fokus på, at i forhold til dem, der er arbejdsløse, der er der allerflest blandt de unge, og det er en enorm uheldig tendens, som vi er nødt til at forholde os langt mere aktivt til. Der har jo været afsat nogle sådan særlige midler til at få folk, som ikke er i uddannelse eller som ikke er i arbejde, men vi skal have fundet nogle bedre løsninger i forhold til det her. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at få fokus på det link, der er imellem, den sammenhæng, der er imellem det at have det svært derhjemme og have det svært i forhold til en uddannelse. Så kunne vi ikke også forsøge at se på, hvordan kan vi skabe nogle bedre vilkår i forhold til at klæde de unge på, til at tage sig en uddannelse, både på erhvervsuddannelserne, men også på universiteterne. Hvordan kan vi sikre, at der er lettere adgang for eksempel til studenterrådgivning? Hvordan kan vi sikre, at vejledningen er bedre?
også i folkeskolen. Og det vil jo selvfølgelig være rigtig godt, hvis man kunne det. Men jeg tror noget af det, Minik Nielsen han eftersøger lidt, det er sådan i forhold til, når folk de nu kommer ud, så er der måske mange, der ser ud på universitetet og tænker, det er det fine. Men altså, bliver der for mange elever, der måske bliver sendt ud og bliver dårlige humanister eller dårlige universitetsstuderende, i stedet for at kunne blive rigtig gode på en erhvervsuddannelse, at man misbruger folks talenter måske? Jeg tror, at det er rigtig vigtigt, at vejledningen er god, og at man ligesom fra starten af ligesom får taget hånd om, hvad er det for nogle interesser, man har, hvad er det for nogle styrker, man har, hvad er det for nogle ressourcer, man skal udvikle. Så hjælp folk på rette vej. Ja, lige præcis. Og gør det hurtigt, og gør det effektivt første gang. Justus Hansen. Tak for det. Vi er ikke helt på rette vej, det er vi ikke. Vi skræmmer de unge væk ved at stille alt for højt krav fra starten af. Vi skal have gang i erhvervsuddannelserne. Det står også højt og flot i mine folder. Vi kan ikke alle sammen være jurister. Desværre. Det er der jo brug for. Men der er også nogen, der gør det. Vi har også brug for at være nogen, der er mekanikere, og der er nogen, der har brug for, at vi vil servicere vores biler og vores cykler med mere. Vi skal gøre det interessant at tage en uddannelse. Vi skal gøre det, motivere de her unge mennesker til at tage sig sammen og få den uddannelse. Vi skal gøre det nemmere. Vi skal allerede lave en handlingsplan i folkeskolen for dem. Det skal nogle ressourcepersoner ind over. Så det er vigtigt, at der ikke bliver snobbet opad med uddannelserne? Nej, det er det ikke. Godt. Og Margrethe Kruse? Ja, fra Adasuts side synes vi også, at det er vigtigt at have fokus på, at unge mennesker skal tage sig en uddannelse. Nej, det er ikke alle, der skal sidde ved universitetet. Det er ikke, fordi man ikke sidder på universitetet, så er man ikke god nok. Vi vil hellere sige, at vi skal have vi skal have øje for en bred uddannelse. Altså, alle skal kunne tage forskellige uddannelser. Og samtidig så synes vi også fra Adasuts side, at man skal tænke på 11. klassen og få den indført igen. Fordi, som IA siger også, vi har mange unge mennesker, som er arbejdsløse. Men nu kommer vi lidt langt omkring igen her. Det gør vi. Men Vi du er med på os. Vi skal have fokus på erhvervsuddannelserne. Det skal vi blandt andet, og vi skal også gøre det mere interessant, men vi er også nødt til at tænke på de unge mennesker, som ikke er nået 18 endnu, som bliver tabt, fordi der ikke er 11. klasse. Vi er nødt til at gøre det interessant. Vi er nødt til at være erhvervsorienteret. Den vej også. Godt. Jens Erik Kirkegaard, er det slut? Jeg er meget enig i det, som spørgeren siger omkring. Der har været meget fokus på gymnasierne og universitetsuddannelserne, men vi har også brancheskolerne, som er meget... Undskyld, den var også lukket. Jeg er meget enig i spørgeren spørger om, der har været for meget fokus på gymnasierne og universitetet måske, men vi har mange spændende uddannelser også inden for brancheskolerne, men et af problemerne har også været, at det er svært at komme ind, hvis ikke du har en praktikplads. Så derfor, en af de tiltag, vi har i gang i med reformen, det var, at du behøver ikke have en praktikplads, når du starter, men det første basisår, som skulle blive realiseret, det var, at så under din basisår, så finder du ud, om du vil være tømrer, elektriker eller noget andet, og skolen hjælper dig med at finde en praktikplads. Så det bliver nemmere at få gang i erhvervsuddannelserne. Godt. Vi tager den lige videre herfra, men nu går vi nemlig videre til de lidt ældre studerende. Det er Birgit G. Johnsen, der spørger, den nuværende regering vedtog en uddannelsesstrategi, hvor voksenuddannelserne ikke blev særskilt prioriteret, når det er bevist, at veluddannede forældre i højere grad har mulighed for at støtte folkeskolens udvikling, vil nogle af de opstillede kandidater så genoverveje en særskilt prioritering af voksenuddannelsesområdet. Vi tager lige en hurtig runde. Vil I genoverveje, at man skal særskilt prioritere voksenuddannelsesområdet? Adasut, ja, nej? Vi vil gerne drøfte det. Hvorfor havde I det så ikke med i jeres uddannelsesplan, hvor I jo også var med til at lave den? Ej, i forhold til voksenuddannelse, prioritering af voksenuddannelse, jeg mener bestemt den med i det her beskæftigelsesstrategi, som den naalakkersuisut, Siumut og Adasut har været med. Det er uddannelsesplan 2, ikke? Hvad siger du? Det er uddannelsesplanen. Uddannelsesplan. Ja, vi skal simpelthen gøre alt for at gøre en indsats for at samle dem, som sidder fast i systemet, både de unge, men også de ældre. Og det kan voksenuddannelse være et kæmpe stort redskab til at få dem med op igen, så at de fremadrettet også kan... Så det blev ikke prioriteret, men I vil gerne prioritere det? Ja, det bliver prioriteret. Og næste gang? Ja, i allerhøjeste grad. Det bliver det også nu. Og det vil blive gjort mere indsats. Det vil vi i hvert fald fra Adasut arbejde for. Godt. Demokraterne? Ja.
Selvfølgelig er det et område, vi skal prioritere på. Det er det, vi alle sammen siger. Uddannelse er vejen frem. Omskoling og efteruddannelse, det er vejen frem, fordi nu snakker vi meget om de arbejdspladser, der er gået tabt. Selvfølgelig skal vi have efteruddannelse og omskoling for de voksne også, som skal være med til at varetage de arbejdspladser, der er her i landet, som vi sagtens kan varetage, hvis vi har den rette uddannelse. Så selvfølgelig skal vi støtte op om det. Godt. Nej, Nathanielsen i af. Ja, selvfølgelig skal vi fokusere på det her, og livslang læring er også rigtig, rigtig vigtigt. Noget vi også skal huske at snakke om, det er de her med realkompetencer. Der findes rigtig mange mennesker derude, som allerede kan nogle ting, men måske ikke har papiret, og der skal vi i højere grad ind og hjælpe de mennesker, så de får et papir på det, de kan, uden de skal igennem måske en 5-årig uddannelse. Fordi folk har jo rigtig meget viden allerede. Siumut? Jamen, det er rigtigt. Mange af de problemer, der kan være, når man er blevet voksen og måske har stiftet familie, det er, at det er måske svært at komme ind på en uddannelse og på en uddannelsesstøtte, hvis du har en husleje og måske andre udgifter. Så derfor er det værd at overveje, hvordan man kan hjælpe en voksen familie med at få gang i en uddannelse. Derfor er det noget, der er helt bestemt at være at overveje, hvordan vi kan bane vejen for dem også. Voksenuddannelse, Per Rosing? Ja, tak. Vi i partiet LARK er åbne overfor forhandling med alle andre partier i Landstinget om at finde midler til det. I finansloven for 2014 er der afsat 30 millioner kroner til kurser i erhvervsuddannelserne inden for erhvervsformerne, og det støtter vi. Selvfølgelig skal vi have det. Godt, men i forhold til voksenuddannelse, der kan vi i hvert fald konkludere, at Birgit Gideonsen, hun kan glæde sig over, at det bliver der masser af støtte til i fremtiden. Det er jo dejligt. Vi går videre til sundhedsområdet, hvor vi har fået nogle spørgsmål fra Grønlands sygeplejersker og radiografers fagforening, som også gerne vil på banen. De synes ikke rigtig, at sundheden den har fyldt så meget, og det har de jo nok lidt ret i. Og de spørger, om I politikere I er villige til at indgå i en debat om, hvilke sygdomme, behandlinger, der skal prioriteres i det grønlandske sundhedsvæsen. Og dermed også, hvad skal ikke prioriteres? Er der nogle ting, der skal skæres fra? Er der nogle ting, man ikke længere skal kunne behandles for, så der kan findes nogle penge til de her utrolig mange vækstinitiativer, voksenuddannelse og mange andre dejlige tiltag, der skal i gang? Hvem har et svar på det? Aya Kemnes Larsen? Ja, tak. Noget af det, som vi prioriterer rigtig højt i Inuit Ataqatigiit, det er fokus på kræftplanen. Og vi synes, det har været rigtig ærgerligt, at man i de kommende år også ligger op til, at man vil skære i de midler, man har afsat til kræftplanen. Så det er noget af det, som der er blevet kæmpet for i Inatsisartut-arbejdet. Noget af det, jeg synes, der er rigtig, rigtig vigtigt, det er også, at vi har et højere fokus på forebyggelse, også i sundhedsvæsenet, hvor det mange gange handler om behandling. Jeg kunne godt tænke mig, at vi måske fik rykket balancen imellem forebyggelse og behandling, sådan så at der var et større fokus på forebyggelse, fordi jeg tror, at vi faktisk kan tjene rigtig meget på den lange bane. Men hvis vi skal ind og sige det, skal vi så have et sundhedsvæsen, der kan behandle alt, eller skal vi måske sige, at de her ting kan vi ikke behandle, og så fokusere lidt mere på at forebygge? Er der nogle ting, vi skal sige, det kan vi ikke behandle, det er der ikke penge til? Jeg synes, det er lidt for komplekst at stå her og sige, at lige præcis det her skal vi ikke gå ind og behandle og sådan noget. Men jeg tror på helt generelt, at vi skal have skabt mere balance mellem forebyggelse og behandling. Der er nogle steder, hvor vi skal sige, det skal, altså, jeg kan godt, det er fair nok, du ikke vil stå og sige lige nu, at betændelse i bugspytkirtlen, så er det slut i fremtiden. Men det kunne være nogle andre ting, man kunne undersøge. Er I klar på at skære i sundhedsvæsenet? Altså noget af det, jeg synes, man skal fokusere noget mere på, det er for eksempel det gode arbejde, som Livsstilsambulatoriet har lavet. Lad os da få bygget det ud, sådan så at det kommer frem til flere byer og flere bygder, fordi jeg tror, at det er med til at forebygge nogle af de ting, som vi går ind og behandler efterfølgende. For eksempel de livsstilssygdomme, som vi ser. Så det er nogle af de ting, hvor jeg synes, lad os da bruge nogle ekstra penge på noget forebyggelse, fordi det betaler sig også i forhold til behandling på den lange bane. Margrethe Kruse, er det slut? Vi fra Adasuts side mener, at hver især partierne, vi skal være åbne til brede forlig i forhold til, når det er, der er nogle ting, der hober sig op. Jeg synes ikke, man kan stående sige, hvilken sygdom man skal skære ned. Men vi synes også fra Adasuts side af, at det er vigtigt at tænke på, det er mange sygdomme, som man mange gange har svært ved at diagnostisere. Mange mennesker henvender til sygehuset op til flere gange, og først når det er for sent, finder man ud af, at det ikke kan hjælpes.
Sådan nogle ting sker der for meget af. Måske skulle man have en fokus på eventuelt og starte en koordineringsafdeling til mange af de ting, som er svære at få diagnostiseret på, at de så bliver koordineret den vej, så de hurtigere bliver Men kan man som et lille land med 56.000 indbyggere regne med at have et toptunet sundhedsvæsen, der kan det hele? Jeg synes i hvert fald, de er værd at drøfte og finde en løsning til. Sundhedsvæsenet er i øjeblikket også ved at etablere en ny internetsystem, netop også for at bedre kunne få sat nogle kommunikationer i gang i forhold til EPJ, som vi er i gang med at bruge det nu. Vi går lige videre til demokraterne. Sundhedsvæsenet, særlige fokusområder, er der noget, der skal laves om? Ja, sundhedsområdet, det skal reformeres. Vi har hørt mange situationer, hvor der er flere ting, der er gået galt inden for området. Selvfølgelig så skal vi ind og så have reformeret det, der er klager om sundhedsvæsenet. Det kan vi ikke løbe væk fra. Men så spørger de, hvad det er, vi vil prioritere mere. Selvfølgelig er der mange områder, man gerne vil prioritere, men et af de store problemer heroppe, det er jo kræft. Det skal vi være meget, meget bedre til at opdage meget tidligere, fordi mange familier bliver berørt af det heroppe, så selvfølgelig så er kræft et af de områder, vi gerne vil kigge på. Og så igen, så er det inden for sundhedsvæsenet, så skal vi ind og så have efteruddannelse og omskoling, sådan så personalet også er opkvalificeret til at varetage de opgaver, som der er heroppe. Og dertil så skal det også siges, at vi skal have vores uddannede tandlæger og læger hjem fra Danmark, sådan så de kan komme til Grønland og så hjælpe os med de store opgaver. Godt. Bettina Larak og... Ja. Er man syg, så er man syg. Er man syg, så har man også krav på en behandling. Og vi kan ikke fra et parti sige, at vi skal kun behandle de mest livstruende sygdomme. Men der er jo stor forskel på, hvad du kunne blive behandlet for i Danmark, Zimbabwe og Schweiz. Altså, der er ikke nogen, du bliver helbredt for alt. Sådan er det jo ikke. Det er det jo heller ikke i Grønland. Det siger jeg heller ikke. Men det siger jeg heller ikke. Jeg siger, at skal vi prioritere, så bliver vi nødt til at samarbejde med de involverede parter, både organisationerne og de andre partier i landstinget, og så befolkningen, og så finde ud af, skal vi prioritere, hvad skal vi så prioritere? Fordi er man syg, så har man krav på en behandling. Men I er klar på at indgå i en debat om, hvorvidt der skal laves en omprioritering? Det skal vi debattere om, ja. Det er godt. Vi går lige... Aya Chemnitz Larsen, du får sidste ord. Ja. Meget kort og præcist. Noget af det, jeg synes, der er rigtig meget behov for, det er, at vi får udviklet børneafdelingen, som jo har, eller børneafsnittet hedder det jo i dag, at vi får en børneafdeling, sådan så vi sikrer, at der er et helt konkret tilbud. Det er jo landsdækkende, det der bliver, det tilbud, som der er nede på Dronning Ingrids Hospital. Noget andet, jeg synes, der er rigtig vigtigt, det er at sige, der har jo været en reform på sundhedsområdet, hvor man har tilpasset det til de kommunegrænser, der er, og hvor der er sket en stor forringelse. Der er rigtig mange steder, hvor der for eksempel ikke er jordmor, og hvor en jordmor kun kommer en gang imellem. Sundhedsplejernes opgave sammen med jordmoren for eksempel er jo enormt vigtigt. Men til gengæld så har man jo rent faktisk set, ved at man har ændret, og folk de nu tages til Nuuk for at føde. Det kan godt være, at det ikke er lige så lokalt og sådan noget, men der er altså færre børn, der dør under fødslen, så det er sikrere. Det må da også tælle for noget. Jo, men det er jo ikke kun under fødslen, det er jo også det arbejde, der er op til fødslen, og det er det arbejde, der er efter fødslen. Så det er jo lige så meget arbejdet omkring det, som man bliver nødt til også at kigge på. Og vi skal selvfølgelig også lige høre fra Jens Erik Kirkegaard. Mange tak. Som udgangspunkt, alle mennesker har ret til en saglig og respektfuld behandling i sundhedsvæsenet. Vi ved, at sundhedsvæsenets personale til tider er meget presset, og vi ved, at for nylig var der en nyhed om, at lægemangel i Danmark vil blive et alvorligt problem om 20 år, og i dag der er det allerede et relativt stort problem i Grønland. Så lægemangel er et meget alvorligt emne for et samfund. Derfor må vi også kigge på, hvordan vi kan tiltrække flere læger på international basis, og ikke kun fra Danmark. Derfor er det her et emne, som er meget alvorligt, også i fremtiden, hvis vi skal have et sundt folk. Men er det realistisk, at der skal være eksperter inden for alle områder inden for sundhedsvæsenet heroppe? Jeg tror, at et lille samfund som Grønland, der er det ikke realistisk. Derfor har vi blandt andet i den her valgperiode også udvidet vores samarbejde med Island på sundhedsområdet, så vi kan få behandlet flere grønlandere i Island også. Godt.
Vi skal forbi et område, som ikke har fyldt meget i valgkampen, kulturlivet. Malik Kleist spørger, er der nogen, der har tænkt sig at støtte kulturen? Ved sidste valg var der ikke en eneste, der nævnte noget som helst om kulturen. Når man nu kan se, hvor meget kulturen har inspireret vores politikere i sin tid til at nå hen til, hvor vi er i dag, som blev vist i Sumi-filmen, burde man tænke meget mere på kulturen. Nu skal vi ikke gå ind i, hvorvidt der ikke er blevet talt kultur overhovedet, men er der nogen, der har nogle forslag til, hvad der skal gøres for kulturen? Jakob Abelsen, er der sut? Jamen, jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål, man lige kom med. For kulturen, det er fundamentet for os som menneske til at kunne komme videre. Så vi bakker enormt meget op i forhold til at udvikle vores kultur. Og det behøver til overhovedet ikke være nogen omkostning som sådan, fordi vi kan sagtens vende det om, og vende det om til, at det er en indtægt inden for turisme for eksempel. Så jeg synes i allerhøjeste grad, at det er noget, vi skal satse meget mere på fremadrettet. Fordi det kan Men er også... det noget, I vil afsætte flere penge til, for eksempel? Ja, 100% sikkert. Fordi I skar jo for eksempel i Nationalteaterets budget, og så blev det ført over nogle tips og lottomidler, så men der blev jo faktisk fjernet penge fra kulturlivet i den forrige regering, ikke? Jamen, jeg vil hellere se fremadrettet, og jeg vil meget hellere være med til det er også meget sjovere, ja, det er jo ikke... Jeg mener bestemt, det er en investering også på fremtiden, også fordi det kan være med til at fremme... Så det var en fejl, at man ikke investerede mere i kulturen? Jeg vil, som jeg sagde lige før, jeg vil kun se fremad, fordi det kan være med til at øge selvværdet for befolkningen her i Grønland. Og på den måde, så giver det en kæmpe gevinst, hvis vi også fremmer den del her i Grønland. Karen Motzfeldt. I Siumut synes vi, at kultur er utrolig vigtigt. Kultur er jo mange ting. Det handler jo både om, at man formidler via forfatterskab, man formidler via film, men man er også med til at danne nogle grundelementer i nogle debatter i et samfund, som er vigtigt, når man gerne vil opbygge et demokrati. Og der er et så utroligt fantastisk levende kulturliv i Grønland, som vi både i forhold til nye innovationstanker kan bruge over i et marked, og der er også gode ting, når man sidder og i en forvaltning og opbygger et samfund. Så det er helt klart et område, som for opbygning og videreudbygning, ikke kun for underholdning, men også fordi det betyder noget for et samfund, der vil videre. Så det vil vi helt klart støtte. Ja, så når man fjernede penge fra Nationalmuseet, så er det ikke den vej, man vil fremadrettet? Jeg synes i hvert fald Nationalteateret. Jeg synes i hvert fald godt, at man skal overveje det igen. Ja, godt. Nej, Nathanielsen IA. Jeg synes, man skal prøve at forestille sig en dag, hvor man ikke lytter til musik, eller læser noget i en bog, eller ser en film. Kultur betyder utrolig meget for os hver dag i vores dagligdag. Kultur, det er vigtigt for tre ting. Det er dels en salgsvare, hvor vi kan eksportere noget af vores kultur og tjene nogle penge på det. Det gør man med stor succes i Canada blandt andet, hvor vi ikke er så gode til det. Og der er vi rigtig ked af, at man har fjernet midler til det arbejde, der skulle fremme det, lige præcis det, i forbindelse med finansloven for 15. Så er der også en nation building ting, som vi har talt meget om her i landet. Det vil sige, det er noget, vi kan bruge også til at vise os frem i udlandet og se, hvad vi er for en størrelse. Og endelig har det en forenende kraft, hvor det samler os som folk. Og derfor er vi også rigtig, rigtig kede af, at man valgte at beskære ikke bare Nationalteateret, men også den pulje penge, der var til det øvrige kulturliv. Men det er også hårde tider, hvor der skal prioriteres. I taler meget om prioriteringer, og man er jo også nødt til at sige nej nogle steder. Helt sikkert, men en økonomisk krise må ikke blive en åndelig krise, og begynder vi at skære for meget på kulturen, så skærer vi på noget af det, der skal være med til at sætte gang i tingene og skabe den her iværksættertrang og drivkraft i os. Og det er kulturen. Det er ikke bare en udgift, det er også noget, der bringer os frem. Justus Hansen, Demokraterne. Kultur, det er utrolig vigtigt i vores samfund. Vi ser jo bare 70% af tingene nede i Nationalmuseet, det er fra Østkysten. Det er utroligt stolt over. Kultur er også trommedans. Det skal vi også fremme. Kultur, det er også at spille fodbold. Det skal vi også fremme. Kultur, det er også sundhed. Det skal vi også fremme endnu mere i førskole og i skoletiden. For at få vores kultur også ind via sporten. Kulturen fører folk sammen jo. Men kultur behøves måske ikke nødvendigvis at være på finansloven, så... Jo, det skal være på finansloven, selvfølgelig. Men det kan også findes fondsmidler til det her indover. Per Rosing.
Kultur er mange ting, og kultur er utrolig vigtigt i et samfund. I hvilken som helst samfund er det. Kultur er... lyden, ja. Ja, okay. Kultur er også bærende for identiteten, og et folk uden kultur, folk uden identitet, er helt, hvad skal man sige på dansk, lost eller noget. Ja. Altså kultur er ikke bare så som sange og teater, der er sang, der er musik, der er kunsthåndværk, idræt ikke mindst. Kortraditionen, som er ved at være i fare nu. Det skal fremmes, der er filmmageri, instruktører og producerer skal støttes. Grønlandsk idræt, såsom kajakroning, hundeslædekørsel, forfattere, digtere, museer, det hører med til kultur. Kultur er også vigtigt, kan jeg høre. Det er hele vejen rundt, at vi er... Den skal med i finansloven. Det er godt. Rigsfællesskabet er der også blevet stillet på spørgsmål til. Narak Møller spørger, jeg vil meget gerne høre, hvad partierne har at sige om vores samhørighed og dermed tilhørsforhold med det danske rige. Er der sut? Nu er der sut, det betyder faktisk på dansk samhørighed. Og vi vægter fællesskabet enormt højt, fordi vi har mange familiære bånd mellem Grønland og Danmark. Og vi har mange blandede, efterkommere. Og så derfor vi vægter samhørighed enormt højt. Og det er det, vi lægger, det har jeg givet udtryk for, at lægger meget vægt på. Men vi skal heller ikke bruge det som bremseklods til at kunne udvikle vores land videre. Hvis vi på sigt kan få nogle billigere varer andre steder fra, så skal vi også forsøge at arbejde hen imod at finde de andre alternativer. Ja, det betyder jo ikke nødvendigvis, at man skal handle i Danmark, men altså forholdet til rigsfællesskabet er vigtigt for Atassut. Enormt vigtigt. Men man skal stille sig kritisk over for det. Det betyder alt for os, fordi det betyder alt for os, at det er noget, vi fastholder også her i fremtiden. Godt. Demokraterne? Ja, vi er jo nok det eneste parti, der tør at sige, at vi står inden for rigsfællesskabet, dog med en selvstændig økonomi. Det er utrolig vigtigt, at vi fastholder rigsfællesskabet. Rigsfællesskabet skal i fremtiden ses som en alliance, et samarbejde mellem de tre lande. Vi skal huske på, at det er Danmark, Grønland og Færøerne. Vi skal være meget, meget bedre til at sammenligne os og hente viden fra Færøerne, som vi har været meget dårlige til. Hvis vi tænker folkmæssigt og landsmæssigt, så ligger vi meget tættere op af Færøerne, end vi gør med Danmark. Og vi har en tendens til at sammenligne os med Danmark hver gang. Hvis vi begynder at tænke hen på Færøerne, så har vi så mange ting, vi kan hente derfra, og som faktisk har gjort det rigtig godt, og som Grønland stort set skal lære meget af. Tak for det. Vi går videre til IA og Aaja Chemnitz Larsen. Ja, mange tak. Allerførst så vil jeg sige, at for Inuit Ataqatigiit har det jo altid, har selvstændighed altid været målet. Men vi har jo altid ønsket, at inden for rigsfællesskabet, at det er et ligeværdigt samarbejde. Vi skal huske på, at det er jo både et økonomisk fællesskab, vi har, det er et politisk fællesskab, og det er et kulturelt fællesskab, vi har inden for rigsfællesskabet. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi har et kendskab til det danske samfund, men jeg synes, det er mindst lige så vigtigt, at det danske samfund også har et kendskab til de forhold, som der er i Grønland. Jeg synes, det var rigtig ærgerligt at se den meningsmåling, der var her for nylig, hvor man fra dansk side ikke ønsker at forholde sig til det grønlandske samfund. Skal der gøres noget mere der? Er det noget, vi skal gøre herfra, eller skal den ligge lidt mere nede i Danmark, at de selv skal tage ansvar for det? Jeg tænker lidt, at det sidste halvandet års tid også har været med til at skade relationen mellem Grønland og Danmark. Og det er noget af det, som vi gerne vil være med til at få etableret igen. Jeg synes, at ligeværdighed er en af de allervigtigste ting i forhold til rigsfællesskabet. Jens Kirkegaard, Siumut. Der er ingen tvivl om, at Grønland er på vej mod selvstændighed. Det var den grønlandske befolkning. Det var den grønlandske befolkning med selvstyrevalget i 2008. Men samtidig ved vi også, at det samarbejde, det er en nøgle over, hvis et land skal have vækst. Derfor lige nu, som verden ser ud, så har vi mange samarbejdspartnere, men en af de tætteste, det er Danmark. Og jeg tror, at vi i fællesskab som ligeværdige partnere kan udvikle Grønland til et bedre samfund i fremtiden. Derfor rigsfællesskabet er et værktøj, som begge parter bruger i dag, også som kan udvikle videre, men der er ingen tvivl om, at vi er på vej mod selvstændighed. Og jeg vil også gerne sige, at et samarbejde med Danmark
har været et nøgleord på mange punkter i den her valgperiode. Derfor må jeg afvise påstand om, at den her valgperiode har skadet forhold til Danmark. Tværtimod har vi haft mange gode samarbejder på mange punkter. Der har også været lidt ophedet debat og nogle lidt hissige rapporter fra blandt andet dit departement, ikke? Og også fra formanden har der også været nogle kampe her der, ikke? Jo, det kan man godt sige, men mange af dem er også mediegimmick. Man skal lære at tage overskrifter med kransalt. Men det du siger, selvstændighed, det er det, der ligger forud, men selvfølgelig skal man ikke smide et godt samarbejde i skraldespanden. Det er rigtigt. Selvstændighed er et mål, som vi har haft gennem mange år, og også arbejder hen imod, men samtidig har vi også nogle ting her i Grønland, som Danmark også kan investere i. Derfor er samarbejdet et nøgleord, og det vil i sidste ende gavne den grønlandske befolkning. Og vi skal have Bertin Alarak og Hans Peter Ananiasen på banen her. Ja, rigsfællesskab er en god ting, og på sin vis også kunne jeg også tænke, at vi får det selv på en eller anden tidspunkt. Men rigsfællesskab er også en dyr ting. Fordi vi bruger mega dyre driftsomkostninger og mega dyre administrationomkostninger. Fordi vi bruger 5,6 millioner. Fordi vi bruger 5,6 millioner indbyggers driftsform. Dyre driftsform, selvom vi kun er 56.000. Så målet er, at vi får på en eller anden tidspunkt forlært den mega dyre driftsform. Så du er positiv over for rigsfællesskabet, men vil gerne have, at man ikke bare kopierer administration for Danmark? Ja, det er for dyrt. Det er godt. Vi har kun lige et sidste spørgsmål, så vi går videre. Det er Allan Peter Olsen, der spørger. GA og andre spørger til den seneste foretagende budgetkontrol, der giver et øjebliksbillede af, om Naalakkersuisuts budget for 2014 holder, og om økonomien i selvstyret ligger i det lagte spor. Dette arbejde er foretaget, men ikke videre informeret. Og det vil han jo rigtig gerne have, at der sker noget her, og at det sker i så god tid som muligt inden valget. Og Naja Nathanielsen, hvad er jeres holdning til det? Ja, det kan jo ikke nås i god tid inden valget. Det kan vi jo konstatere, for så havde vi jo nok haft brug for de tal for adskillige uger siden. Det her arbejde ligger jo et eller andet sted færdigt i selvstyret, og jeg synes, det er helt uanstændigt, at man ikke fremsender den information, både til Finansudvalget, men også til befolkningen. For når man står og lover ting og sager op i 1 milliard kroner størrelse, så er det for dårligt, at man ikke vil fortælle, hvordan ser status ud i dag. Og jeg er utrolig glad for, at Vito Rakitok nu har taget stadiet, så han kan fortælle, hvordan ser det ud, hvor stort er underskuddet, og give os noget realisme her i slutspurten af valgkampen. Ja, Naalakkersuisut for Finans og Vitus Rakitok, velkommen til. Det vil vi jo rigtig gerne have et svar på. Hvad er status på budgettet? Altså, vi lever jo under lovgivningen, og Naalakkersuisut arbejder i henhold til loven. Jeg kan berolige Inuit Ataqatigiit og GA, at landet ikke er på randen af økonomisk kollaps. Vi vil være meget mere rolige, hvis vi fik et tal. Jeg kan ikke fremtrylle nogle tal andet end at konstatere, at vores driftbevillinger og tilskudsbevillinger er under budgettet. Det vil sige, at vi har forbrugt mindre på de ting. Men i forhold til... Men det budgetterede overskud er blevet til et underskud. Men i forhold til lovbundne bevillinger følger vi budgettet. Men hvad er status? Men det eneste man skal bemærke, det er, at vi kommer til at få mindre indtægt end forventet. Og det er det, der kommer til at berøre... Men der er jo garanteret masser af spændende mellemregninger, men vi vil gerne høre, der var budgetteret overskud. Hvad bliver status? Landskassen. Hvad ender det med? Der er budgetteret et overskud. Nu er der rygter ude om, at der måske kan være flere 100 millioner i underskud. Det vil jeg først afsløre i de øjeblik, Inatsisartuts finans- og skatteudvalg er blevet orienteret. Men der er blevet et underskud. Grunden til, at der ikke er blevet holdt møde i Naalakkersuisut, er ikke noget, som berører mig eller mit departement, men har en helt anden årsag, at der har medført, at de møder, der skulle have været holdt i eftermiddags, er blevet flyttet til i morgen formiddag. Så det har ikke noget at gøre med, at der er valg om 4 dage, og I ikke vil ud med... Nej. Men der er underskud. Vi følger loven, men der er underskud. Som vi også skal, og det er jo under ansvar
at vi arbejder under, så jeg kan ikke Men ja, nej, er der underskud på budgettet? Fremtrylle nogle ting, bare fordi at GA og Vitus Royakkesok, ja eller nej, er der underskud på budgettet? Altså, vi kommer til at få et underskud. Det har vi jo også vareskuddet i forbindelse med efterårssamlingens start, at vi vil få mindre skatteindtægt på grund af mindre forbrug af alkohol, tobak og skatter. Men derudover er der en lang række indtægter, som er blevet mindre end skyndet, deriblandt makreller. Men det vil jeg komme nærmere ind på, når det relevante selvfølgelig er der mange gode, fornuftige grunde til det, men Nathanielsen? Jeg bliver bare nødt til at sige, at det klinger lidt hult, at man står og siger, at grunden til, at man ikke kan komme med den information, at man ikke har holdt et møde, når det gør søgt. Det kan da formandsbesluttes, og så kan det sendes med et tryk på en e-mail til Finansudvalget, og sekundet derefter kan det ryge til pressen. Godt, der er ingen grund til at udskyde det. Vi tager lige Adasut med her også. Jakob Abelsen, har du en holdning til det? Vil du gerne se, hvad status er på budgettet? Jamen, jeg har heller ikke noget status i forhold til, hvor vi står hen nu. Men jeg tager tingene stille og rimelig afslappet. Jamen, selvfølgelig er jeg i allerhøjeste grad, men jeg er godt klar over, at der er nogle retningslinjer, der skal følges. At det først skal igennem Finansudvalget og Skatteudvalget og de her. Men jeg har en forhåbning om, at de her ting kan fremkomme inden valget, sådan som vælgerne allerede ved, hvordan. Så det er vigtigt, at det kommer inden valget? Ja, jeg synes, det er vigtigt, at det kommer inden valget. Demokraterne, hvad siger I? Hvad forventer I her? Ja, det er jo synd for vores befolkning, at de hele tiden skal leve under det her hemmelighedsfulde naalakkersuisut, der har været. Ja, men der er ingen tiltro til Vitus Royakkesok, og det er synd for befolkningen. De gang på gang skal have de her undskyldninger. Det er bekymrende for os borgere, at vi ikke engang ved, hvor mange penge det er. Så I vil også gerne have hurtig afklaring på det her? Bettina Larak? Det er klart, at vi ikke kan udtale os om noget, som vi ikke har fået at vide. Vi kender ikke overskuddet, vi kender ikke underskuddet, vi kender ikke budgetafvigelserne. Derfor kan vi ikke så godt. Selvfølgelig vil vi gerne have haft det, men det har vi ikke endnu. Nej, Vitus, hvornår får vi det? Jeg vil tro, at når den relevante udvalg er blevet orienteret, så vil jeg formentlig stå i morgen aften i aftenens TV og fortælle i detaljer på, hvor landets økonomi står. Men jeg kan berolige befolkningen, at det underskud skulle være betinget af overforbrug, har intet på sig. Det eneste, jeg kan delagtiggøre jer her til aften, er jo, at landets økonomi er så robust, at vi kan modstå et underskud, netop fordi, at vi har en god likviditet. Deriblandt har vi også skabt nogle nye indtægter fra makrellen, netop selvom at vi ikke har opnået en fuld gevinst for makrelkvoten, men vi har da fået en indtægt, der svarer til en skatteprocent. Og så det er noget, at der er til at glæde over. Svømmet ind, er der jo stadig underskud nu, ikke? Godt, så lige før vi slutter, er I beroliget i forhold til landskassens situation? Jamen, jeg er meget beroliget i forhold til landskassens situation. Det er jeg i hvert fald. Også set i forhold til, hvordan regnskabet egentlig så ud i udgangen af 2013. Det er et robust regnskab. Jeg tror, at de færreste overhovedet kender, hvordan regnskabet ser ud. Det er et robust regnskab, vi har. Så hvis vi skulle have... Bortset fra, at der nu måske er et rimeligt overskud, der er blevet til et rimeligt stort underskud. Jamen, jeg sætter ud fra, hvordan det måske er blevet underskud er måske en lille anelse større, end det, man har budgetteret med, så tager jeg det overhovedet ikke som noget. I er rolige, er det sut? Ja, vi er rolige. Demokraterne? Vi er stadig bekymrede. Også efter de udmeldinger, der er kommet. For man har altid været efter os i koalitionen, den tidligere koalition, mellem Inuit Ataqatigiit og demokraterne. Fordi vi præsterede at holde budgetterne. Vi svang ikke op og ned som en elevator, som åbenbart også er på vej nu til igen. Og vi er bekymrede, og vi glæder os til i morgen aften, eller forhåbentlig i morgen eftermiddag, hvor vi får lidt mere sikkerhed om sagen. Så værsgo. Den får I lov til at lige at svare på.
Altså, vi overtog en landskasse, hvor vores forgængere bestående af Inuit Ataqatigiit og demokraterne et underskud på 100 millioner. Vi fik vendt et underskud, de forventede underskud på 100 millioner til et overskud til 77 millioner. Så man skal ikke komme og fortælle, at vi ikke har styr på økonomien. Selvom vi kommer til at præstere et underskud, så vil landets økonomi være så robust, at vi kan modstå et underskud. Godt. Ja. I 2009, da vi overtog styringen, så fik vi jo en regning med på hvad var det? 500 millioner kroner. Så jeg synes, man skal måske lige feje for egen dør, inden man sender regningen videre. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at sige, nej, jeg er ikke tryg ved det her. Og jeg synes, det er enormt vigtigt, at vi får de her tal på bordet. Jeg synes befolkningen fortjener at få de her tal på bordet. Det kan kun gå for langsomt. Ja, selvfølgelig skal loven overholdes. Det er en selvfølgelighed i min verden. Jeg synes, det er enormt vigtigt, at vi får de her tal på bordet inden valget, fordi vi er nødt til at vide, hvor dyb er den her krise. Det har befolkningen ret til at vide. Og vi stopper der, og så håber vi, at der er tal i morgen. Men det bliver, hvad vi når i aften. Se med i morgen, når vi endnu en gang sender ekspertpanel, der kigger på valget indtil nu. På gensyn.